Skal vi gå ind og se? Åh, han er lykkelig. Det var ikke noget. Hallo. Skal vi gå der? Ja, tror du, det går sådan der. Fy for satan, altså det er der. Der er gammel svin. Jeg kan slet ikke lyse op i forhold til din. Der er din stige, Mads. Der er din stige. Teknikrum. Hvor sygt, hvor er det sådan her. Der er nogen, der er inde og rige på hele hænden. Tarmrenseri. Fedt som en løg. Hvad? Åh ja. Han lukker hul. Hvor er der også? Ja. Ja, det var lukket. Det er bare taget, der er kommet ned. Jeg skal du få plads der på hånden, mand. Skal vi gå? Slap af, man må lige kigge op i loftet en gang. Og ordentlig kødmaskine.
Det må så være sovrum eller rag. Jeg har bygget en rede der. Og har været forladt længe. Der var pige på gulvet. Ja, det er fandme ikke lidt tid. Der er nogen. Ellers har der ikke nogen her. Det er sådan en kæde her. Ja, det er lige derovre farver. Ja. Så kan man prøve at gå rundt. Og så kan man komme derovre. Jeg tror, jeg vil ikke falde det her. Nej, det kan vi ikke. Der står også en eller anden kødemaskine. Vi skal bare den. Jeg tror også.
Det går bare ind der. Ej, det er for flad. Pepsi. Det er nogle garne lort. Ej, det er dumt. Hvad er det? Slagt nogle mennesker eller noget? Ja. Skal vi gå op? Ja. Det ved jeg ikke. Det er motionsrum. Er det det? Ja, jeg står her. Okay. Hvor er det? Det er der, hvor vi lige ja, det er der, hvor vi lige har været med. Ja. Nå, det er motionsrum, der er stået her. Okay. Nå. Så kan vi komme op her. Hvad er det? Hvad er det, sundt? Ja. Hvor er der noget med patroner? Der er flere patroner. Der er noget kasse. Sygt. En kasse? Ja, en kasse med navn på. Der stod patronen størt. Og det er så kantine på den anden side. Den er den her buffet. Hey. Pizza. Spændende. Du kan jo sgu da chok der, mand. Fjernsyn. Det går lidt usyn. Nå. Hvad er det her? Er det lukket noget, der er fældig? Nej. Der er en, der er stillet træsko med. Jo, der er et eller andet bad. Ting. Oh, det er noget lidt, ja. På. Det er skabet, der er stedet der. Hold i tøserne. Ja. Det går også sådan ud. Ej, det er også mit træsk over der. Fuck, der stinker. Ej, så kaster jeg op igen. Jeg kan ikke se, at jeg har ikke engang lygte til. Skal jeg have en anden? Nej.
det til en bladskærm. Det er prøvet. Det er det samme. Det er det samme. Hvad skal tøj? Ja. Der var ikke noget. Jeg kom ud. Der er patroner inde i os. Jeg kan lige bulte den op. Der er batteriet. Hvad fanden er det her? Du sagde. Nå, det skete. Skulle den rundt herinde. Så skal du huske at vaske hænder. Der er det også. Har vi også klædt på over? Ja. Det skal også være. Det er også et slagtested.
Ja, så skal vi den vej. Eller den vej. Der. Så skal du gå lidt længere op. Nej, jeg så det godt. Hvad er klokken nu? Der er mange. 11:30. Du tager bare fat i døren. Hvor er jeg hoppe ind igennem min tur? Det er bare noget smadret kontor. Og lidt smadret køkken. Det er godt, der ikke er noget mad. Har du åbent køleskabet? Nej. Du får lige åbent. Nej, ikke mere. Lidt til den her. Ja, alt er godt. Er der noget i pengeskabet? Som ikke er i pengeskabet? Jo. Det er det. Der er nogle chipsposer. Det er også spændende. Altså, de har også sendt en gas for at komme ind. Hold da kæft. Shit. Der er nogen, der gerne vil ind der. Der er jo ikke noget. Feriepenge. Feriepenge. Og løn for det. Og der har været et eller andet, ja. Nå. De har jo tre biler. Hvor er det gik? Frans Jæger. Er det ikke kolde? Jo. Shit, mand. Nå? Lønsedler U15. Nå, den der nå. Herlig. Nå, sej. Der er ikke noget. Kontor. Der er en kælder. Ja. Skal vi lige gå ned og kigge? Mhm. Hvis der er noget. Går du først? Det er meget ved at måle. Ja. Er det billigt, eller hvad? Ja.
Men er det ikke ens arkiv? Før det var modtaget inden. Ja. Nå. Så er der ikke en skid. Der er noget power. Skal vi tænde? Så er det lukket på strømmen, mand. Så er det slukket på strømmen. Skal du have et billede? Ja. Jeg ved det ikke. Hvad fanden det der for nogle gange? Gasrum. Hvad er det her? Hvad? Det ser ulykkeligt. Hvad så? Jeg ved sgu ikke, om dyrene de har stået her eller hvad. Glad her, mand.